Jeg er blevet seastruck. Har tabt mit hjerte til havet. Slags kærlighed. Skal jeg måske skrive til ham, at jeg er forelsket? Kan han ikke fornemme det selv? Nej, nej, far forlader ikke sit skib. Medfører du faktisk et livsvarigt traume for os alle sammen. Der skete noget. Han blev pludselig... Jeg går. Jeg ser aldrig med far igen.